Altså, jeg tror, at det, som er størst for mig omkring at komme tilbage til Astralis, det er ligesom det første gang, jeg spiller i Astralis og er i København. Så hele fællesskabet omkring kontoret, omkring holdet, det bliver meget mere intenst, og jeg kan virkelig mærke, at jeg er glad for at være her. Hvad sker der? Flot trøje. Velkommen hjem. Jo, tak. Mega fedt at se Lukas. Altså, vi har boet i samme område, så vi har gået nogle ture i min pause og holdt lidt kontakt. Så ligesom at vide nu, at vi er på hold sammen, det er jo bare mega fedt. Altså, det er en af mine yndlingsholdkammerater igennem tiden, og det samme med Andreas, så jeg glæder mig til at komme til turneringer og bootcamps med ham også. Og selvfølgelig også Benjamin og Mikkel. Altså, noget, der er vigtigt for mig personligt, er ligesom at komme ind under huden med dem, som jeg deler og bruger så meget tid med. Så det glæder jeg mig helt vildt til. Under min pause har jeg jo brugt en masse tid på arbejde på mig selv, og det har jeg fået hjælp til af en psykolog, og jeg er helt sikkert bedre klædt på. For mig handler det om at kunne få bygget en stabil platform med mennesker, som kan få mig til at koble af. Jeg er lidt meget workaholic, så jeg har rigtig svært at trække mig fra CS-livet, når jeg først er i det. Og det egentlig handler faktisk nogle gange om at få en balance, hvor man kan komme på afstand. Okay. Har du ham på dit hold? Du bliver 97 her. Hvad er det, de siger, du er dårlig til? Det ved jeg ikke. Det er meget fedt lavet. Det er surrealistisk. At se den sådan, måde, det bliver modtaget på, det er jo totalt, altså... Jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive det andet end at jeg synes virkelig, det er surrealistisk. Alle de positive alarmklokker ringer i kroppen, altså man er helt oppe at køre, ikke? Og det siger bare til mig, at det er det rigtige. Og at det nok skal blive fucking godt. Hvilke hvor vi skal sidde? Ja, Debbe har siddet der. Han spiller uden udstyr. Bare det at komme ind i Astralis, men at det er et nyt hold, det er jo fedt. Ikke fordi man ikke ville spille med de andre, men det er bare fedt at prøve noget nyt. Altså sådan at være med nogle nye mennesker og mærke andre menneskers energi og sådan passion for spillet. Ikke? Så at være en del af den her sådan opbyggelsesfase er også meget rar. Jeg synes, at Astralis har kommenteret på det nogle gange. Ikke? Det er et rebuild, vi skal finde ud af, hvad skal der til for at vinde. For mig handler det bare om at komme ind og gøre alt, hvad jeg kan. Så jeg er jo selvfølgelig klar at følge med på sidelinjen, som alle ved, så ændrer metaen og måden, man spiller Counter-Strike på, så konstant. Det er bare en del af spillet, ligesom at holde sig up to date. Selvfølgelig har pausen været lang, og det er jo noget nyt for mig også at få, ja, hvad gælder på alle næsten CS-spillere og holde så lang en pause, men jeg har også spillet en masse i pausen. Jeg har holdt mig selv individuelt skarp og fået trænet, så der skal nok noget tilvænning til selve holdspillet, men det individuelle niveau, det er, hvor det skal være. Jeg er helt sikkert super sulten. Altså, det er jo det, der har drevet min vej tilbage til Competitive CS, det er sulten efter at være en del af et hold, og eventuelt en rejse mod trofæer. Det er det allerstørste i CS, og ligesom være i arenaerne med alle fansene og få lov til at dele den her sådan fælles passion, og være med til at kunne skabe nogle minder i folks liv. Det er lidt det, som folk husker en for. Det var klart, at Astralis var det sted, jeg ville hen. Da jeg ligesom kom til terms med, at nu vil jeg gerne tilbage, så var det lidt der blev... Altså, der kom på agendaen, ikke? Og at spille for en dansk organisation. Og at være her i Danmark, som jeg har været i et års tid nu, det har bare været super fedt at møde folk, som er så respektfulde, men også så passionerede omkring CS. Det finder man ikke rigtig så mange andre steder, tror jeg. Og ligesom at være en del af Astralis igen, og være med til at løfte dansk Counter-Strike igen, det er jo en af de fedeste ting, man kan som CS-spiller. Noget, som vi har opnået før, men man kan ikke altid bare kigge tilbage på det, man har gjort. Nu er vi nødt til at gøre det igen. Mega mange gange tak for alle de fede reaktioner og alle de tidlige oplevelser, vi har haft. De bliver endnu vildere nu. Jeg glæder mig til at se jer i arenaerne hele verden rundt. Og ja, hjertet tak.